to the limit. Dårlig start, det der. Sindssygt start, det her. Oi. Det tør jeg ikke. Det tør jeg alligevel ikke. Hvem er det, der ligger bag mig? Nej. Og så når der. Hør for helvede, dreng. Hør, han kommer. Han kommer. Han pæler. Nej, så nu da. Dog kigger din nosser. Åh, for helvede. Lille. Kom væk, din fucking ladyboy, man. Beep, beep, bop, beep, beep. Jesus Christ. I lost it, man. Nej, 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 så fuck dig, Martin. Det var fordi, jeg skulle være så sød for at ikke ramme dig, mand. Det er kraftigt, men jeg skal ikke give en anden skyld, men det gør dig. Fuck you, you son of a... Hvorfor er det min skyld? Bro. Så ser jeg, hvor mange der udgår. Jesus Christ, du tror aldrig næsten. The fuck. En mandmyg i start, mand. Hva? Sonoda, han kører bare foran mig. What the fuck? Hva? Hvorfor mig det? Fasten til fanden. Det var ikke engang Sonoda, der ramte mig. Det var en omtum, men det var godt, han også udgik til. Fuck, Espanol!